Det, vi har tænkt os at lave med forsiden, det er at lave skyde midt op mod himlen, som består af sådan nogle hvide, lette, grålige skyer og en blå himmel, og så trække det meget mere op i den endelige finish på billedet, så det kommer til at stå sådan meget kontrastrigt til hendes gyldne hår og hendes gule badekåbe. Det tror jeg, det er rigtig fedt.